Hej, og velkommen til den her video. I dag der kommer der crazy clips fra os, der lige rammer vagt på Stacksify-netværket og viser noget dominans over de her lortefanger. Håber I nyder videoen. Vi ses senere, ikke også? Det gør vi. Hey Danmark! Hvad sker der for dig? Jeg savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spage var en... Jo, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en fri fugl var fri, og hvor man mente, hvad man sagde. Hey Danmark! Jeg savner dig, jeg freaking fucking savner dig. Du skræmmer mig, jeg vil have dig tilbage, for jeg krammer mig. Jeg kan se det ske, det aktivere, det satan, og han lægger kræfterne i det. Nat over dag, det er bag over blæ, det er død over liv, det er træl over fri. Det er kød på kniv, det er råb, det er skrig, det ligner en krig, og det spiller politi. Det er dødelig gift i min ur, det tæer, det er noget, de kan lide i det danske parti. Helt fucked up på sne. Wow, sagde jeg det? Meget skal man høre, Gud bevare mit humør, så tag lidt luft. Kom til fornuft og prøv at fatte det, at staden den var fin, og de vil aldrig kunne erstatte den. Hele folket blev til grin fra den dag, da de besatte den. Nu er det værre end det vilde vest, det kunne vi have fortalt dem. Så giver de ungdomshuset væk til en fanatisk sæk med et kors i røven. Hvor er det frækt, giv mig mit land tilbage, ligesom i de gamle dage. Giv mig frisindet igen, der lurer under byens tag. Giv mig København igen, min farverige gamle ven. Giv mig Ungeren igen, vi vil have Ungeren igen. Skærn heroin fra Istegade, og lad staden være staden. Hvis du strammer garnet, jo, så beder du om ballade. Det er snak, det er snik, det er top retorik, det er ikke politik, det er pis og polemik. Her kører det fedt, så vi keder os lidt. Vi har indsigt, hvad med et ulandskig, gjort kloden er slidt. Børn er fallit, tro mig, i Danmark, der har vi det fint, så ufatteligt godt, at det er vores pligt. Og gøre noget ret der, hvor det er skidt. Verden er vores fremtid, men vi fatter det ikke. Vi har for travlt med at forpure vores egen butik. Så giv mig Danmark tilbage, ligesom i de gamle dage. Giv mig frisindet igen, der lurer under byens tag. Giv mig København igen, min farverige gamle ven. Giv mig Ungeren igen, vi vil have Ungeren igen. Fjern heroin fra Istegade, og lad staden være staden. Hvis du strammer garnet, jo, så beder du om balladen. Hey! En helt unik energi, men se økonomi er ganske fri for empati. Har ingen bli, exibier, skabsryger, der vælger at tige. Kom nu i gang, I har vist noget, I skal sige. Rød vin og piller, hele fucking landet chiller. Ungdommen bliver vildere, flere og flere sniffer kokain. Fra Kaphorn til Berlin, jo, et junkfrit røgmarked er en rimelig sjælden ting. Men vi havde lidt, meget skal man høre, Gud bevare mit humør. Tror de selv, at de kan lægge byen tør? Se, toppen fatter ikke en dør af, hvad de gør. Sådan vil det være, sådan har det altid været før. Man kommer ind på Navigate. Altså. Har jeg fået lavlist eller whitelist? Du har whitelist, ja. Kram mig i bakserne. Ej, okay. Der er Spotify i møden, og Sofie smider tøjet, springer op og åbner ballet med en go-go. Der er gang i klarinetten, og hun brækker med rumpetten. Folk er vilde, når Sofie danser go-go. For hun giver den hele armen, der er bølgegang i barmen. Snart er hele huset på den anden ende. Hun forstår at sælge varer, når det svinger i gitaren. Og musikken slår sig løs og kommer godt afsted. Der er liv og glade dag, der er ingen grund til klage. Når Sofie danser go-go, er hele salen med. Er Sofie blot en helt almindelig pige. Hun er mor til 4 børn i Søndermagle. Hun må vaske, syge og stryge, tage sig kærligt af sin syge mand. Når han har været på krogen og slå en skavle. Der er altid mad på bordet, mere end nok til hele koret. De kan bare gå i gang med listerpølsen. Sådan har hun det til hverdag, lige fra mandag og til fredag. Men så lørdag middag siger Sofie stop. Hun er færdig med at skrubbe, for hun rejser med en gruppe. Lørdag og søndag skal de ud og træde op. Så er der Spotify i møden, og Sofie smider tøjet og hopper op. Video. Og håber vi ses. Men vi kommer til at vende tilbage, så lad os chill. Så længe I liker og subscriber, og vi lige rammer... Hvor mange likes, gutter? Hvor mange likes? 100. Tuk. 25. Rammer vi 25 likes, så kommer der part 2. Og muligvis... Og måske en ny pack. Ja, muligvis en ny pack. Det bliver fucking vildt.